Jamen, altså, man kan starte med at anerkende, at der er to steder i Danmark, der er vækst i øjeblikket. Det er Aarhus og København. Men hiver dem mod statistikkerne, så er der det negative vækst andre steder. Og det er jo ikke... det er bare sådan, det er. Og så skal man gøre sig enig med borgmesteren. Altså, det redder jo selvfølgelig ikke verden at flytte statslige arbejdspladser ud, men man sender jo et signal til de mennesker, der også betaler skat vest for Valby Bakke, at de bliver taget alvorligt. Og så kan man jo flytte nogle centre ud, som man har gjort i andre nordiske lande, hvor der så vil komme, man kalder en klynge, så kan folk bo i en radius derfra på 30-40 km. Og det vil, så kan du sige, hvad hjælper 1000 arbejdspladser? Ja, 1000 højtuddannede arbejdspladser forskellige steder i landet. Det vil betyde en verden til forskel. De kan købe dyre huse, de kan have større forbrugsmuligheder. Og så kan der måske ud af det komme et, hvad skal vi sige, et miljø, som så gør, at der kommer noget vækst. Og vi er bare nødt til at forholde os til det faktum, at vi kan, flytter vi vækst fra København ud i landet, så vil det blive fyldt op med ny vækst, fordi væksten ligger præcis i København og Aarhus. Og det skal landspolitikerne simpelthen bare, det skal de anerkende, og så skal de reagere ud fra det. Og lad være med at sige, at det ikke nytter noget at gøre noget, for vi kommer ind i politik for at påvirke en udvikling, som er undervejs, og vi kan jo i hvert fald enten bremse den eller ændre den. Og det er jo derfor, man går ind i politik for at gøre en forskel.